er min skat. Det er tidlig morgen hjemme hos Helle Thorning-Schmidt på Østerbro i København. Som regel står jeg op klokken 6. Det kan godt være lidt før, hvis man skal lave radio eller tv eller morgen-tv, men klokken 6 står jeg normalt op. Så får jeg mig selv ud af sengen og klædt på, og så kommer børnene og spiser vi morgenmad. Så bliver de sendt afsted, og så er jeg på vej. Det bliver en god dag på Christiansborg med et ledelsesmøde, som jo altid er der, hvor vi lægger linjerne både for denne og næste uge. Så har jeg nogle interview og også nogle møder. Så kom med til Christiansborg, så kan I se en arbejdsdag. Jeg starter dagen med at få de sidste mails med, og lige nu er jeg i gang med at lægge sidste hånd på det, som jeg kalder den politiske orientering, det vil sige en oversigt over ugens politiske begivenheder, som jeg skal give til folketingsgruppen lidt senere på dagen. Første punkt på dagsordenen er møde med den socialdemokratiske ledelsesgruppe på Helles kontor. Under forslag, der skal infrastruktur, finanskrise og klimaoplæg flyttes ned under forhandlinger. På mødet er der naturligvis en koncentreret stemning, men der er også plads til at være uhøjtidlig. Med sin hund og Ollo, og man får bare til at skudde luften, hvor det hele er så meget kører. Så meget godt. Det må altså også godt være sjovt. Det er ikke alvor det hele, så vi har ofte et eller andet, som vi bryder ud i grin over. Og man må også godt have det sjovt på de ledelsesmøder. Det er selvfølgelig alvorlige ting, vi går og laver her på Christiansborg, men det er ikke forbudt at grine, heller ikke, når vi sidder til vigtige møder. Lige efter ledelsesmødet er der gruppemøde for den 45 mand store folketingsgruppe. Helle giver gruppen en generel politisk orientering. Og aktuelle sager, der er til afstemning i Folketinget, bliver gennemgået. Så vi har sagt meget tydeligt, at det nytter ikke noget at vente 2 måneder med at få sådan en bankpakke, hvis det virkelig er rigtigt, at virksomhederne er så presset. Og det var derfor, vi sidste uge besluttede at lægge vores 9-punkts bankpakke frem. Men man kan give baglandet rejse, jo trods alt diskussionen 65% i fjernet. Ja, nu er der jo ikke så mange, der har svaret. Jeg synes, det er udmærket af den diskussion, men linjen ligger, hvor den ligger. Udover de officielle møder går meget af tiden på en normal arbejdsdag med at tale med journalister og mødes med politiske samarbejdspartnere. I dag kommer Margrethe Vestager fra De Radikale og Villy Søvndal fra SF forbi for at diskutere klimaspørgsmål før et samråd med statsministeren i morgen. Dagene her på Christiansborg, de kan godt være hektiske, og der kan være mange ting, man skal tage stilling til på én gang. Det har jeg det rigtig godt med. Og det skal man simpelthen have for at kunne være her, og man skal kunne springe fra det ene emne til det andet med ganske få sekunders varsel. Og det er vores opgave som politikere at gøre alt, hvad der står i vores magt, for at forhindre, at krisen bider sig fast, og derfor skal vi sætte gang i væksten. Det ser rigtig fint ud. Tak skal du have. Okay. Sidste punkt på dagsordenen er overstået, og en typisk travl tirsdag på Christiansborg er ved at være forbi. Det har været en god dag, hvor jeg og teamet rent faktisk har fået udrettet en hel masse ting. Så god dag. Nu skal vi bare hygge lidt, indtil børnene skal i seng, og så skal jeg lige i gang med at ordne et par ting, jeg skal forberede mig til i morgen og se på nogle mails, og det er så den dag. Det er jo smart, og det er højeste.